God dag eller god aften, og velkommen til jer alle sammen. Jeg håber, I kan høre mig, og ellers så må I lige give en lyd gennem chatten og beskeden, og det kommer vi alle sammen til her lige om lidt. Jeg vil lige først præsentere mig selv og dem, som heldigvis er der for at hjælpe mig. Jeg hedder Peter Dam, jeg er museumsinspektør og er geograf og historiker, og har arbejdet med historisk kort lige siden min studietid. Og jeg kommer til at snakke om kortlægningen af Danmark, og kommer i høj grad til at tage udgangspunkt i min bog fra 2019. Og med til at hjælpe mig, der har jeg Christina og Maria, som kommer til at hjælpe med spørgsmålene, som I kan skrive ind i chatten. Og så kan I lige sige hej til Christine. Ja, hej. Jeg hedder Christine Håse, og jeg er Peters kollega, og jeg er også, jeg er arkeolog. Jeg vil hjælpe med at styre spørgsmålene. Og det er sådan, at til de her online foredrag, der plejer vi faktisk at få rigtig mange spørgsmål. Og der er mange deltagere i dag, så vi kan desværre ikke love, at vi kan nå at svare på alle spørgsmålene. Nogle vil vi tage skriftligt, og andre vil vi tage fælles og høre Peters svar direkte på dem. Og dem vi ikke når, tager vi på Facebook i morgen eller fredag, eller en af de nærmeste dage, når Peter har fået tid til at kigge på dem og svare på dem, så vi kunne se jeres spørgsmål og svar derinde. Og hvis nogen er i tvivl om, hvordan man stiller spørgsmål, så kan I se det her, at oppe i det ene hjørne, der er der sådan to små talebobler. Hvis man klikker på dem, så vil man kunne se spørgsmålene og svarene. Ja, men det tror jeg egentlig var det, jeg ville sige. Så vil jeg tie stille lidt igen. Godt. Så kaster vi os over det, som det hele handler om, nemlig foredraget her. Jeg kommer til at dele lidt op i sektioner, og så vidt muligt vil jeg også tage sådan spørgsmål hen ad vejen, og ellers så kan vi tage dem til allersidst, hvor der også bliver mulighed for at spørge løs. Men den første sektion, det bliver om de allertidigste kort. Vi kommer til at springe relativt hurtigt godt nok over et par tusind år, eller nogle tusind år faktisk, fra de allerførste forhistoriske kort, og så frem til middelalderens kort. Anden sektion bliver det, som jeg plejer at kalde den vesteuropæiske kartografiske guldalder, hvor der tidligere havde været andre steder i verden, hvor det havde været de førende inden for kartografien og inden for kortlavningen, så blev det i høj grad Vesteuropa, som kommer til at være ledende i den periode i 15- og 1600-tallet. Så kommer man til at snakke om den danske kartografi, da den tager fart, også fra 1500-tallet og frem efter, men i høj grad også med støtte fra og hjælp fra udlandets kartografer og kortproducenter. Men der var også nogle store danske kartografer, hvis jeg kom ind på Johannes Meyer og Jens Sørensen. Fjerde del bliver om videnskab og selskort, som er et endnu mindre end en kæmpe revolution for kortene i Danmark, hvor det virkelig går fremad med stormskridt. Og så som allersidst, hvad kan vi bruge det hele til? Fordi at det her, det er jo nogle fascinerende kort, som man kan blive underholdt af og nyde at læse om. Men faktisk så bruger vi den også i vores arbejde som arkæolog og historiker. Hvis vi tager nogle af de tidligste kort, så er det kendetegnet for de tidligste kort, at man lidt er i tvivl om, om de hele taget er kort. Og det kommer også an på, hvordan man definerer kort. Jeg definerer kort relativt bredt, bare et formindsket skala af verden derude, ned på et eller andet fysisk måde at printe det på. Og det mulige første fysiske kort, vi har i Danmark, er de her indristninger fra Bornholm, hvor vi har nogle relativt kort streger, som vi ser gående her, og det er blev tolket som afbildninger af et pløjet landskab med den traditionelle art, som man havde på det tidspunkt her fra i bondestenalderen. Altså artspor, pløjespor, og så de lange streger skulle så i givet fald være de volde, som ofte omkransede ærerne på det tidspunkt her.
Det er ikke sikkert, at det er kort, og det er omdiskuteret. Der er nogen, der mener, det er et enigt afbildning af landskabet. Der er nogen, der mener, det er en symbolsk afbildning af landskabet. Og så er der nogen, der mener, det er noget helt tredje. Og det er næsten umuligt at bevise, om det er det ene eller andet. Min pointe er her, at det er, at det i høj grad er sandsynligt, at det her faktisk er den første, eller det ældst kendte kort fra det danske område. Og det bygger jeg på, at vi ser lignende kort, og endnu ældre kort også uden for det danske område, hvor det så også nogle gange er lidt mere tydeligt, at det drejer sig om kort. Det her det er fra Norditalien. Igen et afbildning af landskabet fra en førskriftlig periode, fra omkring 1000 år før Kristi fødsel, hvor man relativt tydeligt kan se, at det både er hus, veje og marker. Altså det nære, man har forsøgt at afbilde i det her tilfælde. Man har også endnu ældre kort. Det her det er indridsninger i en mammutand, som sandsynligvis viser et flodlandskab med de steder, man kunne lægge til, og med de roser og fiske steder, de har haft ude i floden. Og så sandsynligvis omkring 15.000 år gammel afbildning af landskabet. Så altså, uanset hvordan man vender og drejer det, så kommer man ikke helt udenom, at de ældste kort er ældre end skriften, og de ældste kort er ældre end egentlig geometri. Det er selvfølgelig meget simple afbildninger af landskabet, men det er et behov, som vi også har i dag med at prøve desperat at overskue den uoverskuelige verden. Det forsøgte de forhistoriske folk altså også på. Når det er sagt, så er det selvfølgelig klart, at lige snart vi kommer frem og får tekst og matematik og geometri, så får vi en helt anden type af kort. Og det her det er nogle af de ældste kort, som menes at være i skala. Det vil sige, at der er en fast faktor, som man har formindsket landskabet med. Og det kræver selvfølgelig matematik, og det kræver geometri. Og for at kunne opnå kendskab til den matematik og den geometri, så kræver det også tekst. Og alt det her det opstod første gang i Mesopotamien, i den nuværende Irak. Og de har efterladt os en hulens masse indlejret og indridset i ler. Og det her det er egentlig mere smukke og mere komplekse af dem, som viser, at viser vejsystemer og matrikler og floden Eufrat i Irak, og så et tæmmelig kompleks. De brugte det også i høj grad til deres landskaber, som havde det med at blive oversvømmet af floderne. Så når de floder skulle genskabes, i forbindelse med skader fra flodoverlejringerne, så kunne man så passende bruge geometrien og bruge kortene til at gennemskabe de materielgrænser. Og jeg synes, det her kort her det er dybt fascinerende, fordi at på mange måder så minder det næsten om et ganske almindeligt nutidigt dansk materielkort. Det her det er fra Odense, og princippet i de to kort her er jo næsten det samme. Det er en måde at få styr på, hvor grænserne går på, og så har man nogle relativt simple måder at angive, hvad det hører til hvad. Altså selvfølgelig er der også masser af forskel mellem det moderne danske materielkort, som vi ser til højre, og så mesopotamiske materielkort til venstre. Men visuelt, og det som de to kort skal kunne, er faktisk det samme. Til venstre er det bare skrevet med kileskrift og indpresset i ler, mens det til højre er digitalt og kører på en bagvedlæggende database. Når vi kommer frem til grækerne, så er deres fokus og deres mål med kort noget helt andet end det, vi ser i Mesopotamien godt 1000 år tidligere. Der er relativt få lokale kort, matrikelkort fra den græske kultur, kendt af dem i hvert fald. Til gengæld så kender vi en lang række af store verdensdækkende kort, eller det vil sige den verden, som grækerne kendte. Gående fra Europa herop, vi har Italien her, vi har Grækenland her, vi har Afrika her,
den arabiske halvø. Og så kan I så se, at jo længere man kommer væk, det her det er Indien, og det her det er Sri Lanka, jo længere man kommer væk, jo dårligere bliver præcisionen generelt. Men alligevel imponerende, at det lykkedes dem for dem at få kortlagt så store dele af verden på den tid her, for omkring 2.000 år siden. Det skal lige siges, at der findes ikke kort bevaret fra den græske kultur, men det kort her bygger på en rekonstruktion på baggrund af 8.000 koordinater, altså XY-koordinater på samme måde, som vi arbejder med det i dag, og en beskrivelse af, hvordan man laver kort ud fra, hvordan man tager den runde klode, og så maser den ned på et fladt stykke papir. Så det er en rekonstruktion, men vel at mærke en rekonstruktion, som bygger på 8.000 koordinater, med beskrivelse af, at den og den by lå så og så langt øst og nord for det og det sted. Og på den måde så kan man så genskabe de kort, som de har haft i Grækenland. Hvis vi prøver at zoome ind på det nordvestlige Europa, og mere præcis på Skandinavien, så ser vi faktisk fra Ptolemæus den første, de første række af angivelser af det danske område. Vi ser den kimbriske halvø, det vil sige Jylland, som blev kaldt den kimbriske halvø på det tidspunkt her, som godt nok bøjer sig lidt forover. Og vi ser Skåne eller Skania, som man så troede var en ø, så man vidste ikke, at det var en stor halvø med Sverige op, men man havde dog alligevel styr på, at der var noget herovre, der hed Skåne. Og så ser man tre små skandinaviske øer, og det har så været omdiskuteret lige siden, om det skulle være Fyn, Sjælland og så måske Lolland Falster eller noget lignende. Så er det en meget simpel gengivelse af det danske område, men dog er vi kommet på verdenskortet. Og det er jo så også tankevækkende, det her på sidste punkt, det her, det er lidt efter, at gravballemanden rendte rundt i Danmark nogle hundrede år efter. Men på det tidspunkt her, der havde grækerne nogenlunde styr på, hvordan det danske område så ud i grove træk. Så jeg plejer at sige, at hvis vi skandinaver skal bryste os af, at vi opdagede Amerika og Grønland, så må vi acceptere, at grækerne opdagede Skandinavien. Det er i hvert fald dem, der først fik styr på, hvor vi lå henne inden for den skriftlige verden. Godt. Når vi kommer frem til middelalderen, så skifter fokus med kortene og kortenes formål igen. Kristendommens indførelse bliver ledsaget af en ekstremt stor fokus på det religiøse og på det kristne verdensbillede. Meget af den græske viden blev stemplet som hedensk. Noget af den blev inkorporeret gennem Bibelen faktisk, men andet blev stemplet som hedensk viden. Og man fokuserede i stedet for på at lave billeder af, hvordan Gud skabte verden perfekt. Og det betyder, at de kort, som der dukker frem i middelalderen, ikke tager udgangspunkt i observationer af verden, som grækerne gjorde, men de tager udgangspunkt i Bibelen og andre kristne skrifter. Og der står ikke særlig meget geografi i Bibelen, og det betyder også, at de verdenskort, som vi får, og de kort i hele taget, vi får i middelalderen, de bliver meget simple. Typisk så er jorden afbilledet som rundt med et verdenshav omkring. Det jeg prøver at vise her med den blå cirkel, hvor øst næsten altid afbilledes opad. Og det vil altså også sige, at nord kommer til at være til venstre, og syd kommer til at være til højre, vesten nedad. Verden er så delt af Middelhavet og delt af Nilen og floden Don, så man får næsten en fantastisk symmetrisk verden. Og man kalder også det her T-kort eller TO-kort, altså på grund af, at vi har et T dannet af Middelhavet over floderne. Og så cirklen er selvfølgelig O'et. Og de tre verdensdele, som man kendte på det tidspunkt her, har så også hver deres del. Asien fylder halvdelen mod øst. Europa en fjerdedel, og Afrika tilsvarende en fjerdedel. Jerusalem ligger altid i midten. Det er jo udgangspunktet for det hele. Og som vi måske allerede nu kan fornemme nu her, så er sådan et verdenskort her i høj grad symmetrisk. Det viser, hvordan Guds skaberværk var perfekt og skabt i overensstemmelse med,
med smukke geometriske mønstre. Man har i samtiden selvfølgelig vidst, at så simpel var verden ikke, men symbolisk og religiøs, så er det den måde her, man har anskuet det hele på. Så altså symmetri og orden. Edens have blev typisk afbildet længst mod øst, og så ligger det oppe i toppen, og det gør den også på det kort her. Men derudover, så kan man også fylde alle mulige almindelige og værtslige stednavne, byer og lande på. Og Danmark ligger her på det kort her, og sandsynligvis fordi, at det er det første kort, eller ældste bevaret kort, fra det danske område. Det vil så sige, at det er fra Skåne, så, men på det tidspunkt her var Skåne jo en del af Danmark. Det kaldes Lundkortet fra 1100-tallet. Så det her det er altså det ældste bevarede danske papirkort. Når vi kommer frem til slutningen af middelalderen, så sker der en række forskellige ting og en række forskellige nybrud. Men jeg ved ikke, om jeg hurtigt lige skal spørge om deres spørgsmål, før jeg kaster mig over til næste del. Det må du gerne spørge om, Peter. Der er ikke kommet så mange spørgsmål endnu. Jeg tror, folk de er travlt optaget at lytte. Og det eneste, det er, det, jo, jeg skal fortælle dig, at der er kommet ros. En, der skriver, jeg har læst hele din bog, stor ros. Så det skal vi have med. Jamen tak for det. Vi springer lidt elegant videre, og som sagt, der bliver tid til at spørge senere. Lad os gøre det. Vi begynder med den vesteuropæiske kartografiske guldalder, hvor der altså begynder at ske en række forskellige ting. Og det, der sker, det er, at efterhånden opstår tre forskellige korttyper, som efterhånden smelter sammen til en, som får næsten en meget ensartet udtryk, og som begynder at komme frem særligt fra det nederlandske område og det norditalienske område, som var de førende handelsnationer på det tidspunkt her. De T-kort, som jeg beskrev tidligere, der var noget simple, de bliver i høj grad udbygget, så man faktisk begynder at få lidt mere variation, så det ikke bare er et T i en rund cirkel. Man begynder at få en lang række yderligere informationer på. Derudover så begynder der også opstå et slags søkort, et porcelænkort bliver kaldt, som ikke har alt det religiøse fra Bibelen af, men som udelukkende bliver brugt til at navigere efter. Og det er jo netop i den her periode her, at søfart bliver ekstremt vigtig. Så det er relativt simple kort typisk, men meget mere præcis kort, end man har set tidligere. Og så de græske kort, som jeg nævnte tidligere, som i høj grad var blevet gemt af vejen som kætteriske kort, eller i hvert fald fundet uinteressante, de blev genopdaget. Og det er jo også den her tid, hvor hele renaissancen begynder, og hvor man begynder at sværme for alt den græske og romerske kultur, og alt den viden, som der var gemt fra antikken. Så på Ptolemæus kort, som jeg nævnte tidligere med 8.000 stedskoordinater, efter at have været gemt væk i næsten 1.000 år, så blev det genopdaget og genoptrykt i 1400-tallet. Så den viden blev også inkorporeret. Og hvis vi tager dem en efter en, så er det her også et kort, der er sandsynligvis lavet i kloster. Og der er ganske vist en række af de kendetegn, vi havde for TO-kort tidligere. Jerusalem ligger i midten. Skal vi lige prøve at se. Den er faktisk, jeg ved godt, det er lidt svært at se, men den er selvfølgelig også smuk, symmetrisk by med befæstningsværker hele vejen rundt omkring. Den ligger præcis i midten af jorden. Op mod øst, længst op, der ser vi Edens have, som er omkranset af et flammehav, og en kæmpe væg, så man er så Gud er sikker på, at menneskene ikke går ind i Edens have igen. Og så selvfølgelig også omgivet af floder. Så den er pænt beskyttet, så man ikke kan komme igen. Vi ser også det Røde Hav, altså reelle geografiske lokaliteter.
Og hvad hedder det, her blev der beskrevet og vist visuelt, hvordan Moses passerer det røde hav. Og det røde hav er jo selvfølgelig også farvet rødt, rent visuelt. Man ser elefanter, altså ganske almindelige kendte dyr fra vores tid, som vi også hvad hedder det, kender alt til. Men man finder også med lige så stor naturlighed fabeldyr, som for eksempel enhjørningen. Og her ser jeg en enhjørning med en seriøst lang horn i panden. Og som I efterhånden forhåbentlig kan fornemme, så er det her kort et sammensurium af alle kristne myter, alle ikke-kristne myter, alt deres verdslige viden, alt sammen presset ind i et kort, visende ja, næsten hele kosmos. Der er også masser af kristne myter, og for den sags skyld også masser af ikke-kristne myter. Det er lavet i England, så Paris har godt nok lidt en krank skæbne. Det er blevet krasset seriøst over. Hvad hedder det? Der er nogen, der har ladet deres frustrationer over den franske kongemagt og det franske land, hvad hedder det, vise sig her. Og vi ser også myter fra den græske antikke tid. Her ser vi Minotaurus' labyrint på Kreta. Og vi ser forskellige folkloristiske myter, som her mænd med mennesker med hundehoveder. Som sagt, alt viden presset ind på et kæmpe stort kort. Det er 1,5 meter højt og over 1 meter bredt. Men altså igen, det tager udgangspunkt i Bibelen, og det der står i Bibelen bliver taget fuldstændig som hvad hedder det, som uomtvistelige sandheder. Men så har man så bearbejdet det, ud af, hvad hedder det, fylde flere ting på, nuanceret det, hvad hedder det, så man så noget, som man vidste, men som der ikke, det sted, der er i modstrid med Bibelen, også kommer på. Hvis vi det tidligere kort, det var fyldt med myter og fantastisk visuelt flot, altså et kunstværk i sig selv. Når vi kommer frem til søkortene og porcelænkortene, som opstår i løbet af 1200-tallet, måske 1100-tallet, så er der et helt andet fokus. Det her, det er et meget simpelt kort, rent visuelt. Der er basalt set kun tre typer oplysninger. Der er en kystlinje, det her det er Italien, og I kan se, at den italienske støvle går ned her, og op ad her, og vi har Sicilien her, og vi har, hvad hedder det, Korsika og Sardinien længere mod, hvad hedder det, vest. Men ellers er der kun tre oplysninger. Der er en kystlinje, og så er der en række af de havne, som man kunne lægge til ved. Det hedder jo et porcelæn, fordi at ordet for havn var port, i italiensk, og det siger flere sydeuropæiske sprog. Så det er altså veje til havnene. Og så den tredje og sidste ting, det er, at man havde de her sigteliner, som man kunne sejle efter. Så hvis man var ved den ene havn, så vidste man så, at man skulle sejle mod nord og nordvest for at komme til den havn, man så skulle til der. Som I forhåbentlig har bemærket, så er det her et overraskende præcist kort. Det er meget imponerende, hvor meget der er sket siden de TO-kort, selv i de bedste udgaver, vi så tidligere. Det her det viser faktisk et ganske korrekt billede af den italienske halvø, forfinen gennem rigtig mange år. Og så bygger det i høj grad på, at vi på det tidspunkt her også bruger kompasset. Så det bliver altså relativt nemt og i hvert fald hurtigere at lave præcise pejlinger efter verdenshjørnerne med brug af det kompas, som efterhånden dukker frem. Og så forfiner man så kortene efterhånden, som man finder frem til, der er små afvigelser, så retter man så det hele til. De kort her, porcelænkortene, de er allermest imponerende og allermest præcise i den nordlige del af Middelhavet. Særligt de norditalienske byer, som har en stor handel, ikke mindst handel med skibe. Så det er i høj grad derfra, at traditionen og korttypen opstår. Men den finder også efterhånden vej
ikke mindst til Nederlandene, som også i slutningen af middelalderen begynder at gøre sig gældende som en vigtig søfartsnation. Det her det er så det første porcelænkort, ældst kendte porcelænkort fra det danske område. Og jeg håber, I kan se min mus, når jeg sådan prøver at pege rundt. Det her det er den jyske halvø. Vi ser nogle gange nogenlunde omridset korrekt. Og så har vi så Østersøen, der går længere hernede af. Og så ligger Sjælland, så er flagrer her nord for Jylland, og Fyn er forskubbet helt hernede af. Så det, der sandsynligvis er sket, og det er typisk den her måde her, som de her kort her blev udarbejdet, det er, at man har forsøgt at sammenstykke mange forskellige typer af kort, og det er så ikke altid gået lige godt. Det danske område ligger i periferien af det centrale europæiske søfartsnetværk, så de har altså ikke haft helt så godt styr på det her i det danske område. Jeg har en kollega, en ærke Fynbo, som godt nok hårdere påstår, at det er Fyn, der ligger korrekt, og så er det Sjælland, der er placeret forkert, og Jylland og resten af Europa, men Fyn ligger som den eneste korrekt. Den tror jeg ikke helt på, at det er den rigtige måde at tolke det på, men pointen er i hvert fald, at der stadigvæk er en del svipsere, som efterhånden bliver i nogen grad luet ud. Hvis vi springer frem til det næste porcelænkort, så er der sket noget. Der er blevet noget mere styr på. Det her det er fra midten af 1500-tallet. Noget mere styr på de jyske grundlæggende kystlinjer. Fyn ligger korrekt og har nogenlunde den rigtige størrelse. Og det har Sjælland også. Både Lolland, Falster og Møn er kommet på plads. Møn ligger ikke helt korrekt, kan man vist ikke påstå, men det er, der sker dog noget. Og det er også den her periode, at den danske handel begynder at gøre sig gældende på en søfartshandel begynder at gøre sig gældende på en anden måde end tidligere. Og så er det ikke mindst en periode, hvor den nederlandske, altså den hollandske og belgiske kartografi begynder at vinde frem. Og det her det er netop et kort fra Nederlandene. Og vejen til Rusland igennem Østersøen var en vigtig handelsstrækning for dem. Og det betyder selvfølgelig også, at jo vigtigere handelsstrækninger bliver, jo vigtigere bestemte søfartsruter bliver, jo vigtigere er det at have styr på kartografien, som tidligere i høj grad er blevet overleveret mundtligt. Men jo længere man begynder at sejle, jo bedre er det også at kunne støtte sig til skriftlige og kartografiske kilder. Det her det er en nederlandsk kartograf, der står bag, som sagt. Og som I ser, så er der små detaljer. Limfjorden er mildt sagt ikke korrekt. Man kan faktisk sejle igennem, hvilket man ikke kunne på det tidspunkt her. Ifølge kort, så der er en lang række af fejl i kortet. Som først bliver ordnet, når der kommer rigtige danske kartograf på banen. Og så som den tredje korttype, så blev Ptolemæus genopdaget. Første bøger kommer i starten af 1400-tallet, og den første trykte bog med trykt kort er fra 1477. Og det her det er jo en fuldstændig revolution, der sker for verdensbilledet på det tidspunkt her. På det tidspunkt her, der havde man ikke så godt styr på kartografien og verdensbillederne, som grækerne havde på det tidspunkt her. For eksempel så blev det jo studeret med stor beundring om, hvordan Ptolemæus, som den græske kartograf hed, havde styr på Indien og Sri Lanka. Og der ville de jo gerne over i forhold til handel med krydderier og alt muligt andet, og Kina længere mod øst. Så selvom at det er viden, som på det tidspunkt her var 1400-1500 år gammel, så var det stadigvæk en åbenbaring for den større verdenskartografi, at de får genopdaget den græske viden. Men Ptolemæus manglede selvfølgelig en masse viden, som man havde i 1400-tallet, og det var ikke mindst tilfældet ved Skandinavien. Og som I kan se på det her næste kort, som vi primært bygger på Ptolemæus fra antikens Grækenland, så er der blevet udvidet op mod nord, op ved Skandinavien. Og det skyldes, at der var en dansk kartograf, Clavius Clavus, der lavet en række tilføjelser og tilrettelser til Ptolemæus' viden. Og hvis vi prøver igen at zoome ind på Skandinavien og ikke mindst Danmark,
Så har vi stadigvæk den her forår både Jyske Halvø, men der er kommet styr på Fyn og Sjælland og en lang række af de andre øer. Det her det er stadigvæk ikke præcis kartografi, men vi har dog et Danmarks billede på et verdenskort, hvor vi kan genkende de grundlæggende strukturer. Og vi kan også se, at Skånelandene ligger nogenlunde korrekt, om end ikke specielt detaljeret eller specielt præcist. Alt det her det bliver samlet. Man tager noget af det visuelle, det flotte, kartografiske og fortællende kort fra de udbyggede T-kort. Man tager præcisionen fra på Solan-kortene og de anvendelige søkort, som de var. Og man tager den grundlæggende metode og de mange observationer fra verden fra Port Solomeus. Og så kombinerer man den til en hel række af nye kort, hvor kartografien for alvor får vind i sejlene. Og det bedste eksempel på det fra det danske område er netop det første danske produceret kort over Danmark, udført af Marcus Jordan. Han kom godt nok fra Holsten, men arbejdede rigtig mange år på Københavns Universitet, hvor han blandt andet underviste i matematik og på Ptolemæus' viden. Men han byggede også videre på nogle af de nederlandske porcelænkort, som vi så tidligere. Og så, som den sidste inspiration fra den sidste kilde, så er det spækket med fortællende billeder og fortællende historier rundt omkring på kortet. Vi kan prøve at tage et par eksempler. Skipper Clemens får en længere forklaring om, hvordan han blev fanget, sat ned. Ikke så meget, fordi det har specielt meget med kartografien at gøre, men fordi at den, der betalte for kortet, Henrik Rantzau, sponsorerede noget af kortet, og det var netop hans far, der havde været med til at fange Skipper Clemens. Vi ser også fantastiske billeder af søuhyre skråstreg hvaler, som gør, at der bliver flotte billeder og flotte historier på korten. Og så er der stor forskel på, hvor meget kartografisk information der er på kortet. Fyn er meget godt repræsenteret, ikke mindst sandsynligvis, fordi at Henrik Rantzau, som havde talt kortet, havde gods på Fyn, og han kendte jo øen særdeles godt, og har også været en af kilderne til Marcus Jordans arbejde, hvorimod for eksempel Sjælland ikke har særlig mange informationer. Tilsvarende er der mange informationer i Sønderland og Slesvig-Holsten, hvor Rantzau også havde gods. Det her det er netop tidspunktet, hvor de danske kartografer begynder at komme på banen. Men det er stadigvæk i en periode, hvor kortene først og fremmest blev trykt i udlandet. Ikke mindst de store producerende lande inden for kartografi, Nederlandene og senere hen også England og Frankrig. Mercator, som er kendt for hans projektion af verden, som man nogle steder stadigvæk bruger rundt omkring på kortene, har også lavet kort over Danmark, og han bygger i høj grad på Marcus Jordan. Marcus Jordan tilføjede blandt andet et godt billede af Limfjorden, som man ser, der går igen hos Mercator. Og i det hele taget er der mange af strukturerne fra Marcus Jordan, som går igen på Mercator. Nogle af de oplysninger, som vi ser på kortene fra 1500-tallet, de får rigtig lang levetid på kortene og bliver brugt helt op i 1700-tallet, hvor der i mange tilfælde ikke sker de store fremskridt. Og vi kan prøve, hvis I husker det billede, som I ser af Danmark nu her, så prøver vi at springe næsten 200 år frem. Så det er ikke fordi, det sker voldsomme ting endnu. Vi har nogle af de samme karakteristika, som vi så hos Mercator. Vi har en spids vendsyssel. Vi har en næsten L-formet Langeland og en lang række andre karakteristiske former, som vi så hos Mercator, som blev ved med at blive kopieret. Og det skyldes, at den måde, som man lavede kortene på i den her periode, det var, at man kopierede fra tidligere kort, og så rettede man måske de aller værste fejl til. Men ellers ser vi fejl og mangler og usikkerheder på kortene, som blev ved med at blive kopieret gennem hundredvis af år, fordi der ikke blev lavet de store opmålinger i perioden. Så der sker et fremskridt, nogle steder mere end andre, men det er ikke fordi, det sker de helt revolutionerende skridt i 15, 16 og 1700-tallet.
Til gengæld er det fantastisk flotte kort, vi har i den periode her. Virkelig en visuel nydelse, kunstnerisk nydelse at se på. Vi kan prøve at zoome ind på nogle af de mere problematiske ting her. Det er vel at mærke et kort fra 1700-tallet, hvor vi ser, at de påstår, at Vendsyssel er en by, ikke en landsdel. Og det er en fejl, der findes allerede hos Mercator. Vi kan også prøve at zoome ind på Lolland Falster, hvor Sakskøbing optræder som en ø i stedet for en by. Og det her fejl her, det er klassiske fejl i 15, 16 og 1700-tallet, som i høj grad bliver kopieret videre. Alle de kort her fra 15, 16 og 1700-tallet, man kan godt prøve at putte dem ind i forskellige programmer og se, om vi ikke kan placere dem nogenlunde præcist på samme måde, som vi bruger moderne digitale kort. Men det er altså svært at få dem helt præcist ind. Og det skyldes jo, at kortene som udgangspunkt ikke er præcist. Og selvom vi prøver at gøre det så godt, som man nu kan, så kan man ikke vride kortet på plads, så at sige. Så der er en markant stor afvielse. Og her har jeg prøvet at smide det nederlandske porcelænkort ind i et GIS-program, et program, der kan håndtere digitalt kort. Og så kan vi så se på de blå streger her, hvor stor afvielsen er mellem, hvor byerne ligger rigtigt, og hvor byerne findes på kortene. Og så kan man så udregne en gennemsnitlig afvielse. Og det er faktisk meget sigende, hvor stor afvielsen var. Fordi det går godt nok fremad. De ældste kort fra, eller nogenlunde præcise kort fra 1500-tallet, der var der en gennemsnitlig afvielse på en 20 km. Og det falder også i løbet af 15- og 1600-tallet. Men ellers stabiliserer det sig til stadigvæk til en afvielse på omkring 5-10 km. Og det er så stadigvæk meget markante afvielser. Og det er først, når vi når frem til den videnskabeligt baserede opmåling i slutningen af 1700-tallet, starten af 1800-tallet, videnskabens ældstekort, at vi kommer ned og får en minimal geografisk afvielse på omkring 100 meter. Altså småting i det store billede. Ellers så er der stadigvæk store problemer i den her periode her. Og nu kan I se, at der er to huller. Og det skyldes, at der er to kartografer, danske kartografer, som faktisk laver kort, der er betydeligt mere præcise, men til gengæld kort, som aldrig bliver publiceret og aldrig trykt. Og det var der en række økonomiske og militære årsager til. Men hvis vi lige prøver at tage dem en efter en, så er det først Johannes Meyer, som i midten af 1600-tallet laver en lang række observationer og opmålinger over hele det danske område, og faktisk også laver kort fra For hele Skandinavien. Han er født i Slesvig, og har blandt andet lavet nogle relativt detaljerede opmålinger af marskområderne og af Åbenrå Amt. Hvis vi tager hans Danmarkskort, så er det baseret på nogle opmålinger, pejlinger efter verdenshjørner, og måske også triangulering, som jeg kommer til lidt senere. Han gjorde det over relativt få år, så det er ikke fordi, at det er revolutionerende i sig selv, men det er dog langt mere præcist end de andre udenlandske trykte kort, som vi så tidligere, eller primært udenlandske trykte kort. Kun i Slesvig, og heriblandt Ærø, som var en del af hertugdømmet Slesvig på det tidspunkt her, blev der trykt kort. Det Danmarks kort, vi så før, findes kun i en håndtegnet udgave, og det gælder også for hans regionale kort. De findes kun i håndtegnede udgaver, udover de trykte kort fra Slesvig-Holsten. Og årsagen til det er, at de aldrig blev trykt, er sandsynligvis primært økonomiske årsager. Det er på det tidspunkt her, hvor vi ligger i større krige med svenskerne, så der var simpelthen ikke penge til det. Og hans kort bliver gemt og næsten glemt i arkiverne efterfølgende. Den anden store kartograf, dansk kartograf, er Jens Sørensen. Og han gør også brug af en række af de samme metoder som Johannes Meyer omkring år 1700. Men han får også fat i en milevogn, han får mere præcist konstrueret sin egen milevogn. Og en milevogn er en hestekærre, en tohjulet hestekærre, hvor der er fra hjulen af et tandhjulssystem og gearingssystem op til en klokke, sådan at hver gang, at hestevognen har kørt en vis strækning, så kommer der en klokkeslag, og det kan så noteres ned, og så ved man så, hvor langt man har kørt. Og han kørte rundt i hele Danmark, kryds på tværs, for at få styr på ikke mindst kystlinjerne.
Hans kort er først og fremmest søkort, og han gør også meget ud af at lodde, det vil sige måle vanddybderne i havene og fjordene. Så der er ikke særlig meget information indlands. Det er først og fremmest kystlinjerne og så søfartsruterne, han er interesseret i. Men fordi han bruger milevognen, så er det det klart mest præcise kort, indtil vi kommer op til videnskabsmuseets kort knap 100 år senere. Der er en række detaljekort, over de vigtigste farvand, og ikke mindst indsejlingen til de vigtigste farvand. Det er indsejlingen til Limfjorden. Meget detaljeret kort, med en række informationer. Og hvis man bare rent visuelt prøver at sammenligne de forskellige kort, så ser vi her øverst de typiske kort, som de så ud på de trykte kort fra 1600- og 1700-tallet, hvor vi ser et relativt deform kystlinje. Hvorimod, når vi kommer ned og ser Jens Sørensen, så ligger tingene grundlæggende set på plads. Og vi kan se en struktur og nogle kystlinjer, som minder om dem, vi også kender fra de videnskabeligt baserede kort. Her er videnskabsmuseets kort nederst til højre. Så altså et stort fremskridt. Og grunden til, at hans kort ikke blev trykt, det kan også være økonomiske årsager, men først og fremmest er det nok militære årsager. Igen lå vi i krig med Sverige på et tidspunkt her, og kortene bliver simpelthen hemmeligstemplet og lagt i søkortsarkivet. Det ville være klart, hvis svenskerne havde fået fat på søkort med så gode informationer, så præcise informationer, så havde det været en fordel for svenskerne. Så gemt og glemt igen, og der er ikke nogen, der er fortrykt eller udgivet i Jens Sørensens kort i et større oplag. Og hvis vi så prøver at plotte Johannes Meyers og Jens Sørensens kort ind på den her gennemsnitlige afvielse, så ser vi, at Jens Sørensen er cirka halvdelen af de bedste andre kort, og selv Johannes Meyer er noget mere præcis end de andre. Ikke sådan, at de er geometrisk præcise, som vi ser det ved videnskabsmuseets kort, men dog langt, langt bedre. Og nu har jeg nævnt videnskabsmuseets kort et par gange, og det skyldes, at det er den første kortlægning af Danmark, der er baseret på systematiske og videnskabelige principper. Og det tog så også ca. 50 år bare for kortlagt det danske område, det nuværende Danmark. Her ser vi, hvordan Sjælland så ud i 1764 på det bedste producerede kort fra Erik Pontoppidans atlas, den danske atlas. Og allerede 13 år efter, da videnskabsmuseets kort er færdig fra Sjælland, så ser vi et kort, det ser sådan her ud. Og jeg, der kender formen på Sjælland, vil relativt hurtigt kunne se, at her er kystlinjen på plads. Det er ikke muligt bare med det blotte øje og konstatere nogle fejl ved videnskabsmuseets kort. Hvis man dykker ned i det og analyserer det digitalt, så må man godt finde nogle afvigelser, men det kan ikke ses med det blotte øje. Så altså et kæmpe fremskridt fra de begynder den store opmåling ved videnskabsmuseets kort, som så også var ekstremt tidskrævende. Fordi at man brugte dels triangulering, dels brugte man målebordsplade, og dels brugte man kædemålinger. Og jeg vil hurtigt lige komme ind og forklare dem alle tre. En triangulering går ud på, at man udnytter cosinus, sinus, tangens, hvor man ved hjælp af at måle vinklerne i et trekant ude i landskabet, kan udregne de sidste længder, hvis man bare har én præcist målt længde. Og man gjorde derfor rigtig meget ud af at måle én længde, gående fra Brønshøj til Tinghøj, lidt uden for København, ekstremt præcist, med jernstænger, der blev lagt i præcis vatter, og flyttet med stor omhyggelighed. Og da man først havde målt en strækning ekstremt præcist, så kunne man så begynde, og det er den strækning her, der blev målt allerførst, basislinjen, som det blev hed, så kan man så begynde at lave et net af trekanter ude i landskabet på særlig høje lokaliteter, typisk gravhøje eller kirketårn. Fordi at hvis man står henholdsvis på Tinghøj, Brønshøj og Rundetårn inde i København, så kan man måle vinklerne mellem to andre lokaliteter. Og så kan man ved hjælp af sinus, cosinus, tangens udregne bare ved skrivebordet de sidste to linjer i trekanten. Og da man så har allerede en linje her, så kan man tilsvarende måle
de næste tre vinkler i trekanterne, og så kunne man også udregne de to her. Og på den måde kunne man fortsætte over hele landet ved at udregne længderne udelukkende ud fra vinklerne ude i landskabet. Og så får man så til sidst et helt net af trekanter dækkende hele landet med stor præcision. Og det her det viser hele nettet af førstegrads trekanter for Sjælland. Den anden metode er målbord, som man begyndte at benytte. Det var en ny opfindelse. Der udnytter man, at så frem jorden er helt flad, så vil trekanterne ude i landskabet og vinklerne ude i landskabet være ens med de vinkler, der skal være på kortet. Og hvis man stiller sig i punkt nummer A med en målbord, altså et bord, som I ser her, så kan man tegne sigtelinjer ud til andre lokaliteter. Og hvis man så kan få den ene afstand meget præcist, så kan man sætte sit bord tilsvarende på den næste lokalitet her, punkt C, og så kan man tegne sigtelinjer også. Og så vil, alt efter hvilken skala man anvender, så vil man så få præcis de samme linjer på kortet, som vi ser her på målbordet, som der er ude i landskabet. Og igen, en meget præcis, men også tidskrævende metode at benytte. Hvis vi tager Oro som eksempel, så brugte man trianguleringen som det første, fordi der er stor præcision, og man kan måle vinklerne meget præcist. Så at sige få bundet Orø til nettet, som der fandtes i resten af landet og resten af den sjællandske øgruppe. Dernæst brugte man målbord længere ude i landskabet. Og til allersidst, der brugte man så den grove kædemåling, altså ganske almindelige jernkæder, som da man fik en flok bundendreng til at rende rundt med under kommando af kartograferne. Og så kunne man så måle de sidste linjer ud til kysterne. Den er ikke så præcist kædemålinger, men til gengæld så er den relativt hurtig og simpel. Man giver også det, at man først opmålte hele landet på håndtegnede kort i skalaen 1-20.000. De såkaldte konceptkort, her ser vi det omkring Odense. Og det, kopierede man så ned til en mindre skala 1-120.000 ved de trykte kort. Og det er så de trykte kort 1-120.000, der udkommer i stort antal, hvorimod det håndtegnede konceptkort kun fandtes i en håndtegnet udgave, og de er alle sammen scannet og tilgængelige på nettet i dag. Så altså først konceptkortene, som vi ser her, man startede i 1761 omkring København, og dernæst fortsatte man over de øvrige øerne, Østjylland, Nordjylland, Vestjylland og Slesvig og Bornholm til allersidst. Og her ser vi så de trykte kort, som så dækker et noget større område, som man finder mange steder på nettet i dag. Og de trykte korts årstal er så også sat på kortet, som vi ser her. Det er først med videnskabens selskort, at vi har et så præcist kort, sådan et systematisk kort, at vi begynder at kunne anvende det til mere præcise digitale analyser. Og her har jeg taget trykte kort fra Odense Fjord, og så har jeg lavet en digitalisering, tegnet stregerne fra kystlinjen af, og smidt det over et moderne topografisk kort, som vi ser her. Og i modsætning til det tidligere historiske kort, så er videnskabens selskort så præcise, at det vi ser af forskel her, det er egentlig ændringer i landskabet. Det er ikke upræcise målinger. Vi ser her, at kystlinjen er blevet ændret her, fordi man har inddæmmet et stort stykke land til landbrugsjord. Og tilsvarende så er det ændret ved kystlinjen her ved Lindø værfte. Ikke på grund af jordbrug, men på grund af industrien ved skiftværftet. Og tilsvarende kan vi se andre forskelle, der er sket med kystlinjen her ved fjorden. Man kan også se en vis usikkerhed, vis forskydelse, ikke? Men det er ikke meget i forhold til det, vi så til det tidligere historiske kort. Hvad kan det hele bruges til?
Altså, først og fremmest, så er det jo smukke kort, og der er gode historier på dem. Og det er nok en af grundene til, at der er mange samlere, der interesserer sig for de her kort her. Men der er også en lang række informationer og viden, vi kan hive ud af kortene. Kortene kan i høj grad ses som kilde til det, der er vigtigt for den kultur, som de er skabt under, og den kartograf, der har skabt kortene. Hvis vi så Mesopotamien, så havde de en masse kort af de landskaber, der blev oversvømmet af floderne. Så det var i høj grad praktisk orienteret kort, som de benyttede til at kunne administrere et relativt dynamisk, men også meget værdifuldt landskab. Det er meget frugtbart i Mesopotamien, lige nede ved floderne. Omvendt sker der så store ændringer. Så der er kort i høj grad en vigtig metode for at kunne holde styr på det. Hvis vi kommer over til grækerne, så var deres fokus i langt højere grad overblik over verden, en videnskabelig og næsten filosofisk tilgang til det. Ved de græske skoler var der stor fokus på at prøve at forstå, hvor de var hen og hvordan man befandt sig. Så det var en mere videnskabelig tilgang til det hele. Ikke så praktisk orientering, som vi så i Mesopotamien. Hvis vi ser den europæiske middelalder, så er der til gengæld et religiøst fokus. Kulturelt fokus. Præcision betyder ikke så meget. Det er mere at få formidlet Guds skaberværk og det fantastiske i Guds skaberværk videre gennem kortene. Og hvis vi kommer frem til den vesteuropæiske kartografiske guldalder, så er fokusen i høj grad på søfart og handel. Og det er selvfølgelig, de fire punkter her er selvfølgelig sat meget skarpt op, fordi at alle har brugt kort til forskellige ting. Men der er en klar vægt i, at de forskellige kulturer har brugt korten på forskellige måder. Og det siger også en masse om den måde, som de har, hvad de har haft af fokus, hvad det har været det vigtigste for dem, der har lavet kortene. Så kan vi selvfølgelig bruge kortene analytisk, og her er der selvfølgelig primært videnskabens elskerskort, der er interessant, fordi den er så præcis. Her har jeg kombineret dataerne, områderne, der er vist som skov på videnskabens elskerskort med moderne kort. Og så kan man se, hvor at der er skov, der både fandtes for 200 år siden, og findes i dag, hvor der er forsvundet skov, og ikke mindst, hvor der er kommet en masse nye skove. Og kort fortalt, så er rigtig mange skovene i den østdanske del, ældre skove, det vil sige øerne og Østjylland, hvorimod rigtig mange af skovene i Vestjylland og Nordjylland og Læsø er nyere plantageskove. Så på den måde så kan man hive data og informationer ud fra de historiske kort og kombinere dem med moderne informationer. Tilsvarende kan vi også prøve at se på, hvor der er forsvundet hede, og hvis man er interesseret i natur, så er det selvfølgelig lidt deprimerende at se det her, at stort set al den hede, vi har, den er forsvundet, og så ligger nogle ganske små klatter rundt omkring, som har overlevet frem til vores tid. Men det er altså først og fremmest ved de senere kort, at vi kan det. Ja, det vil sige kortene fra slutningen af 1700-tallet og starten af 1800-tallet. Hvis vi kommer frem til matrikelkortene, altså detaljerede kort lavet i forbindelse med skattesætningen af jorden, så får vi en lang række flere informationer. Og det vil jeg snakke mere om ved næste foredrag den 21. april. Så jeg vil kun lige bruge det ganske kort her. Men man kan blandt andet bruge stednavnene, bonitetrene, det vil sige hvor god jorden er, oplysning om dyrkningsstrukturen, arealanvendelsen og meget andet fra de her kort, til at sige noget om endnu ældre perioder. Det er nemlig sådan, at hvis man kommer tilbage til det, der hedder dyrkningsfællesskabets tid for år 1800, så er der en høj grad af kontinuitet i landskabet. Men det vil jeg fortælle om i næste foredrag. Jeg synes også godt, at man kan spinde lidt omkring, hvordan Danmark træder frem som vidensnation i løbet af 1700-tallet. Landet var, hvis vi sammenligner os med vores naboland, i høj grad tilbagestående rent kartografisk i 15, 16 og 1700-tallet. Kortene blev trykt og fremstillet primært i udlandet, og de var langt mere upræcise
end det, som vi ser mange steder i vores nabolande, dem vi normalt sammenligner os med. Men når vi kommer frem til slutningen af 1700-tallet, så kommer oplysningstiden med lidt forsinkelse til Danmark, og der blev i høj grad fokus på, og der blev også sat midler af til videnskabelige projekter. Og der blev etableret flere videnskabelige og økonomiske selskaber, der er ved at presse på det der. Det er også en periode, det kaldes den florissante tid, hvor der er gode økonomiske tider, og der er relativt få militære konflikter. Og det betyder altså, at vi på det her tidspunkt i høj grad rykker. Hvis vi snakker slutningen af 1700-tallet, starten af 1800-tallet, så har vi nogle af de bedste kort i Europa, hvis vi sammenligner os med dem, som var førende. Vi har en relativt centraliseret og enevældig statsmagt, som virkelig forstår at fokusere på, at nu skal vi altså have styr på kartografien i landet. Og så har vi selvfølgelig også lidt nemmere i Danmark end i flere af vores nabolande, fordi vi ikke har bjerge. Og bjerge er noget af det, der er mest bøvlet og forkortlagt, når man bruger de metoder, som der var tilgængeligt i 1700-tallet. Så vi får altså den her periode i slutningen af 1700-tallet, starten af 1800-tallet, to sæt af meget detaljerede og kartografisk gode kortsæt. Dels videnskab og selskort, det landsdækkende kort, topografisk kort, og dels en række matrikelkort, som jeg vil snakke mere om ved næste foredrag. Der har været nogle gode spørgsmål undervejs, og jeg har ikke tid til at svare på dem alle sammen, men lige på stykker. Hvis man vil købe antikke kort, hvor er det bedste sted i Danmark? Det er noget med at se på nettet. Der er der flere steder, hvor du kan finde dem frem. Laurits.com og Brun Rasmussen har regelmæssigt gode og flotte antikke kort til salg. Så jeg vil klart anbefale, at I starter med det. Når man går fra de gamle og venlignende kort til det religiøst betingede, hvordan fandt man så vej? Man kan selvfølgelig ikke bruge T-kortene eller TO-kortene til at finde vej med. Men der har været en mundtlig tradition, og der har været mundtlige overleveringer, som har gjort, at man stadigvæk har kunne navigere og kunne finde frem. Søfartsfolk og handelsfolk har i høj grad været der har været en grad af mesterlære over det der, så man har lært, hvordan man skulle sejle, og hvordan man sejlede ved at lære det med mundtlige overleveringer. Hvorfor vender vi per default nu opad? Det er noget, der har udviklet sig over tid. Der er selvfølgelig noget, der peger den retning med Nordstjernen, som man i høj grad har navigeret efter. Og når man begynder at få kompasset, så er det også oplagt at have det som holdepunkt. Flere af de kort, som vi har set, har ikke nødvendigvis haft nu opad. Men det er noget, som efterhånden vinder frem. Allerede grækerne gjorde det i høj grad. Og så når vi kommer frem til porcelænekortene, så er det i høj grad også nord, der vender opad. Men helt frem til starten af 1800-tallet, der kan du godt finde kort, hvor det ikke nødvendigvis er nord, der vender opad. Så det er en glidende udvikling. Men særligt Nordstjernen og kompasset har været nogle af forklaringerne på det. Synes de gamle kort er overraskende ringe? For eksempel vikingernes viden om verden taget i betragtning. En god pointe, men man behøver ikke at bruge egentlig kort for at formidle geografisk viden, eller for at vide, formidle viden. Man kan også gøre det med mundtlige overleveringer, som jeg snakkede om tidligere. Så vikingernes viden om verden og deres måde at navigere frem på, har jo været imponerende, men de har ikke nødvendigvis haft brug for kort til det. Ikke til det, som de skulle. Der er to spørgsmål. Udarbejdede grækerne ikke søkort, og blev søkort udarbejdet med udgangspunkt i opmåling af stjerninger? Og ja, hvis vi tager det sidste først. Stjernerne har været en af måderne, man gjorde det på. Men der er forskellige måder at gribe det an på. Pejlinger, oparbejdet erfaring, tilretning over tid. Men stjernerne, ja, har været en af dem. Og der findes i hvert fald ikke
græske søkort bevaret, hvad hedder det, egentlig søkort bevaret, men hvad hedder det, så jeg tror ikke, det har været det væsentligste for grækerne at bruge egentlig søkort, selvom de var fremmelige sømænd og søfarende. Har der sejlruter måtte være mundtligt overleveret, eller er de tegnet på lader og forvitret? Deres handels- og plyndringstogter var næppe bare på mål at få, og det er lidt det samme. Det har i hvert fald ikke været det primære. Jeg tør ikke afvise, at der har fandtes vikingetidskort, men først og fremmest har det foregået med gennem mundtlige overleveringer. Der var også flere, der spurgte efter, hvor man kunne finde historisk kort på nettet. Og der findes flere steder. Jeg har lavet en liste over de allervigtigste steder, man kan finde historisk kort på nettet. Så hvis I googler efter centrale historiske korttyper, så finder I frem til sådan en liste der, hvor der er en masse link. Både til, hvor man kan finde og hente historisk kort, men også hvor man kan finde litteratur om dem og finde signaturforklaringer, så man kan læse alle de historiske kort. Så prøv at google på det, eller også så send mig en mail. Hvad hedder det? Så vender jeg tilbage med nogle henvisninger. Og så håber jeg på, at jeg kan se nogle af jer den 21. kvart over 8. Og så håber vi på, at det teknisk går lidt bedre end den her gang, hvor der var lidt små problemer. Tak for jeres tålmodighed i hvert fald. Og her til højre, der kan I se det første nogenlunde det sidder kort over Danmark fra 1400-tallet. Og så den præcise opmåling fra starten af 1800-tallet, fra videnskabens sædeskort. Så et kæmpe fremskridt, der er sket i den her periode. Tak for det hele, og vi ses forhåbentlig.